Ja, det er 20 gange hastighed, og jeg skal male sådan en bystemning, og nu er jeg i gang med at tegne der, hvor jeg skal male. Så det er noget med at finde ud af dels størrelsesforhold og hvor de forskellige ting skal placeres. Jeg starter som regel altid med at male himlen ved at gøre papiret vådt, meget af det vådt, også længere nede på papiret gør jeg det vådt, og jeg lader farverne ligesom flyde ind i hinanden, så ja, så det ligesom bliver en helhed med hensyn til farver og ja. Så det her det er så første lag apparat jeg er kommet på. Nu er jeg i gang med at tydeliggøre taget og ligesom prøve at gøre detaljerne tydeligere med skygger og vinduer og ja. Det er vigtigt hele tiden at være opmærksom på, hvor i billedet der skal være lys, for det er jo sådan med apparat, at alt hvad du maler over, det er jo ligesom farvet. Så det er jo noget med at være forudseende med hensyn til, hvilke steder du gerne vil have lys, og hvilke steder du ikke vil have lys. Eller, ja. Nu begynder billedet så at tage mere og mere form. Jeg tror billedet er ved at tørre nu. Det der så er udfordringen nu, det er at gøre de figurer eller mennesker, der er længst nede i billedet, gøre dem ligesom nærværende og til stede. Og de skal jo ligesom også indgå i billedet, så de skal jo ligesom have samme skitsepræg som resten af billedet. Ja, nu er billedet så godt som færdigt.